Hej og velkommen til dagens joke. Det her er vores første video, og vi håber, at du kan lide den. Per havde hørt, at både hans far og farfar havde gået på vandet den dag, de fyldte 21 år. Så da Per blev 21, sejlede han spændt ud på vandet på havet i sin båd. Han tog et skridt ud i vandet og sank som en sten. Da han klar og våd kom hjem igen, spurgte hans mor: "Jamen kæreste søn, hvad der sket?" Eftersom far og farfar gik på vandet, da de blev 21, så ville jeg jo også bare prøve det. Men det gik ikke. Søn, både din far og din farfar har fødselsdag om vinteren. Klap lige for Emil for at finde den gode joke. Per havde hørt, at både hans far og farfar havde gået på vandet. Hold nu.